Hi, 한자풍이나. Hi, 한자풍이나 인학생. Ja, Ulapputit. 수고하셨습니다. 비상나. Isabella. Ja. Skal vi åbne igen? Ja. Ja. Hvad dato har vi i dag? Vi har 7. Ja, det er rigtigt. Jeg får forhjælp. Bare en lille smule. Sådan der. Det er bare strømper. Igen? Det skal vi i Jeg skal morgen. åbne kalenderen. Skal du åbne din kalender? Og jeg vil vise dem. Ja, det er fint. Hold da helt kæft. Har du 2 kalender? Og nummer 7 er helt deroppe. Ej, det er slet. Slægt. Hvad med den anden?